Halløj. Vi skal lave noget påskeagtigt, fordi det er påske. Ja. Så vi har allieret os med noget papir. Og han er sort, og jeg har blå. Så gemmer vi dem. Så starter han med at gemme de sorte papirklumper. Og så jeg har så lukket øjnene, og kigger et andet sted hen. Og så skal han så gemme dem for mig. Og så bagefter, så, når han har gemt dem, så skal jeg også finde dem. Så bagefter, så er det så omvendt, hvor jeg gemmer dem, og han finder dem, så skal han finde de blå. Og vi ligger dem med det sorte her opad, sådan at det er nemmere at se sådan i standen og sådan noget. Og så, det er lidt ligesom, når man for eksempel skal lede efter påskeæg, så det er sådan, derfor vi har fået det fra. I kan jo lige kigge, I kan jo lige se vores areal. Ja, det er på hele den her bane, Henriks bane. Den her. På sandet. Her på sandet. Nemlig, der. Det er sådan det. Ja. Nu. Og nu har han gemt dem, så nu skal jeg finde dem. Og jeg kan også se dem. Der er en her. En. Så var der en her. To. Nu ligger den bare her. Nu ligger den sådan her. Nu er den her. Der var en mere. Så har jeg fundet 3. Og der var en mere. Jeg har fundet 4. Der var en mere. Sådan der. Okay. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mangler 2. Hvor har du gemt dem, mand? Okay,
du den sidste? Skal jeg give dig en ledtråd til den sidste? Okay. Den ligger i sandet. Jamen altså ikke op på noget. Ligger. Det er sådan her. Mener jeg. Okay. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så. Jeg har fundet dem alle sammen. Billigt. Og de ligger her. Ja. Men den ene, den er vist løs ved. Ja, det er også sådan. Fuck det. Så er det mig til at gemme. Nu. Ingen. Og nu skal jeg altså finde Frejas. Og bare lige så I ved det, så er dem her nogen, jeg kommer til at tabe. Det er mine. Ja, dem kan du bare også lige putte. Nej, der. dem har jeg smidt. Se du. Skal jeg lige tjekke, om hun har prøvet at snyde mig med at hoppe nogle af hendes? Se, der snød hun mig for eksempel. Det er blød. Ingen kunder. Hvor var det, jeg står lige? Okay. Væk. Væk med det. Super. Yeah. Der er 9 at finde. Han har fået 3, har du ikke? Jo. Godt. Ja, så der er 6 tilbage. Jeg har nemlig lige set det, men jeg glemte, hvor jeg så den. Men det er mere. Okay. Fuck. Jeg er ved at gå ind i træstammen. Ja. Tror du seriøst, det er dem, der lå derovre og gemte den? Nej, den bliver over. Nå. Endnu en sort. Ja. Hvor mange har du fundet? 1, 2, 3, 4, 5. 4. De sidste, de er godt gemt. Er det? Peter. Jeg kan ikke huske, hvor den tredje er gemt, men 4 er gemt. Jeg ved, hvor 3 af dem er gemt, men jeg kan ikke huske, hvor Du den nok sidste ikke snakke over videoen. Nej. Skørt. Jeg ved faktisk godt, hvor de alle sammen er gemt. Man kan se næsten dem alle sammen herfra. Seriously? Og han fandt en. Hvor gemt? Det var faktisk meget Nede i sådan en der. Det var meget godt gemt. Ja. Vi må videre. Vi går videre. Nej. Det er sådan 3. gang, du går forbi her eller sådan noget. Mangler på nu. 7. Du mangler 2.
op, krav. Der mangler. 1. Kan I vide, hvor den er? Er den godt gemt? Okay. Den ligger ikke på jorden. Den ligger oven på noget. Hvor langt har du brugt det areal? Har du brugt det ud til kanten? Nej, jeg gik ikke ud over bare. Okay. Så gider jeg nemlig ikke godt. Hvordan du skulle have placeret en der. Wow, hvad? Jeg er lige blevet blødt ned. Så. Okay, men den er højere end den her. Den er stang. Den er sådan cirka. Så. Ja. Jeg har fundet 8. Hallo. Vil du have kebab? Vil du have kebab? Ja, jeg vil have kebab. Jeg vil have kebab. Jeg ved ikke, hvor hun siger, at nej, jeg gør det. Og bare roligt, det kunne lyde, han laver med sin mund. Ikke udenom den. Bare roligt. Lad os kigge heroppe. Det kan være, at folk bare fint finder. Meget interessant. Hvad er det? Nej, sådan! Fuck, man. Og det var så højt.